Moin, moin. Har du mokke i øjen? Nej, jeg har mig Har du fnat over pat? Nej, bræk i spræk. Se, hvis I vil høre mere af sønderjysk poesi, så kunne I jo for eksempel se Erling Jebsen på DK4. Han overdriver aldrig. Husk, Erling overdriver aldrig. Hver dag i december kl. 17.30. Anekdoter fra det mørke Sønderjylland her på DK4.